Hej alle sammen, og Velkommen til sådan Donut Brothers. Bællekogt. I dag vil vi lave Belle Cocktail-test. Og det var et Cocktail Og det One, Cocktail jeg har. One. Det var billigt. Det var billigt. Nej, 1% af noget sukker. Og 1% fedt. Det er 4, ikke Det så bliver meget. tykket. Altså, Okay, det her, det kolder vi af, gør vi ikke? Nej, det gør vi ikke. hvad kolder vi i dag? Ikke noget. 3, 2, 1. Færdig. Okay. Fuck, det er klamt. Okay. Kan du ikke lide det? Fuck, spildt. Fuck. Jeg skulle kun lige spise Fuck. mig selv. Du skulle. Jeg spille kun lige op. Okay. Vi har konstateret, at jeg er bællemester. Ikke karthus, det der pis. Fuck det. Skal jeg tørre det her lov af? Ja. Så jeg har lige konstateret, at jeg er bællemester. Kan du ikke komme på hånd? Hvad? Ja. Jeg skal komme på rundt. Ja, jeg er stadig den bedste. Han er bare bællemester. Han er bare fucked. Mærkeligt talent. Det havde min far også. Han var fucking mærkelig. Hvad? Jeg sagde ikke noget. Han laver sejl. Og surfsejl. Jeg surfer. Sejler op til mission til mål. Feva. Don't bros. Why not? Åh.